Magne kommer ud af med træ. Ja, kom bare lige, hvad så, dude? Jeg kan godt lide det der med, hvor jeg er begyndt at lade som om jeg er AFK bare for sjov. Jeg glemte bare at slå min mikrofon fra. Vi har en snus. Man kan høre. Kan man også høre dig? Kan man også høre dig, Mads? Ja. Man kan bare høre mig. Hvad går jo mig så spise kage? Jeg går lige siger mig. When you want to do an ear rape, det er bare sådan. Jeg kan ikke få mig ud. Jeg kan ikke få mig ud. Nu dør Lukas. Jeg dør snart. Og jeg kan lige sige, jeg siger til sådan, jeg skal ud og skyde, og så det jeg gør, det er, at jeg sætter mig og spiser kage. Det er også bare det Du samme. lander du bare tilbage, stod bare sådan. Man kan bare slå din kniv sådan. Bare lige, Sådan en fucking skabsen eller sådan noget, der bare rammer tallerkenen, bare sådan ding, ding hele tiden. Det var bare sådan. så begynder man lige. Nej, så Og så lige pludselig begynder man bare, lige pludselig kan man bare høre. Magnus kører! Okay! Lukas, Lukas! Ladet, Lukas. Kør! Jeg kører alt, hvad jeg kan. Det er... Fucking blokerer! Jeg er tyk. Jeg er tyk. Jeg kommer. Jeg kommer. Eller Magnus der kommer over, så jeg bare lå der på jorden. Jeg har bare ondt i maven, jeg griner så meget. Jeg tror bare sådan lidt nævnt, så var det så jeg bare puh. Ruller mig. Ninja! Kom med mig! Det er ikke min bil. Jo, det er. Ja, hvor? LOL! Jealous, man kan ikke smide sin hatte her i. En hvad? Man kan ikke smide sin hatte og sit hår og sådan noget. Har man kun det før? Ja. Ah! Okay, så op, men der var lige pludselig... Lukas, kom lige med mig. Okay, Oliver, vi leger kylling. I skal lege kylling. Ja, Oliver, vi leger kylling. Okay, Magnus over til den der væg der herovre. Dims, ja. Kør! Lukas, du skal være slået. Det er min rolling. Okay, tjek. Den væg hen med huset. Ja. Fuck, det bliver grineret. Vi kan ikke fucking Det flyver rundt over det hele. Det var sammen, det var sådan. Kør. Den værste fucking... Den der... Det værste e-rape. Der, det med Disney intro sådan... Kom, vi går ud på færgen. Kom, drenge, vi går ud på færgen. Vi kan bruge 400 kroner for at få en billet, så det vil ikke hjælpe. Nej, men jeg vil bare prøve at se, hvad der sker, hvis man ikke køber en billet. Altså, hvis du ikke har en billet, der sejler, så dør du. Gør man? Ja.
Jeg vil godt prøve at se, hvad der sker. Jeg spørger ham lige om, hvornår vi sejler, så vi kan fuck det op. Hold op med at ringe! Hold op med at ringe! Hvorfor spørger ham? Hold op med at ringe! Jeg skal holde op med at ringe. Patrick. Patrick, lev med det. Han har en anden kanal. Olli, nu er du i Spotlight. Hvad? Nu er du i Spotlight. Hold nu kæft! Ja. Sexy. Han begyndte at skrive til mig, jeg har ikke betalt for, at I kan lave videoer. Hold så op. Nej, men Lukas har betalt 300 kroner af det. Hvem er 2386 og... Hold nu op med at ringe til mig! Her er der. Hold så op! Bil, Lukas! 42 sekunder, så kører han. Hvad sker der? Det ved jeg ikke! Lukas, kig over! Ja! Help! Oh shit! Jeg vil ikke falde i vandet. Det dør man af. Okay, Dør jeg falde i vandet. kom. Det sejler snart. Jeg vil ikke miste min økse, hvis jeg dør. Så lad være. Ja, jeg skynder mig bare at gå ud efter. 9 sekunder. Sammen 3, tror jeg. 2, tror jeg. 1, tror jeg. Shit. Skibet kan ikke meget. Jeg kan ikke sejle så længe. Mau, kom. Det er bare rip. Er du... Ja, hvis vi gør sådan her... Oliver, kom væk. Jeg prøver at se, om jeg kan hoppe på den bagefter. Ja, det har jeg også tænkt mig. Kom nu. Det kan være den her, vi skal have helt væk fra broen. Det kan godt være. En del af vejen. Jeg røg ned under vandet. Så dør du. Nej, jeg røg bare ned i vandet, jeg røg ikke ned under, men... What? Nu røg bilen. Nej, han sejler. Hop på. Kan jeg ikke nå. Ned, Åh, man. Magnus.